som i dag der skal vi lave et dækken til den her hest. Det man skal bruge er en tang, og man skal bruge en saks, og man skal bruge stoltråd, og man skal også bruge filt. Jeg har allerede været lidt i gang med at lave noget, så jeg har allerede lavet sådan en her, man skal bruge. Og vi skal først have mål på hesten, hvor meget vi skal bruge, og det gør jeg bare sådan her ved at sætte den her. Og så sætter den, og så gør jeg bare sådan her, sådan laver et snit der, hvor det skal være med saksen. Her, og så må jeg bare pause. Så når man har gjort det, så skal man lige klippe den lidt pænere, fordi her havde jeg klippet den ret pænt, så jeg klipper den lige en lille smule pænere. Og når jeg har klippet den en lille smule pænere, så skal man have lavet sådan noget her. Og det kan jeg godt vise jer, hvordan man laver. Man skal kun bruge to af sådan noget her, og det laver man det her stoltråd. Så først der tager man den imellem den her, sådan her, og gør sådan her. Folder den, og så tager man den bagefter her, og så retter den lidt og sådan noget. Og hvis det er svært, så kan jeg altid tage den her. Sådan. Og så når man har gjort det, så skal man bare bestemme sig for, hvor langt den skal være, at den skal se, at kan være så langt her. Så jeg viser dig lidt mellemrum bagefter. Så når man har lavet den anden, når man har lavet begge to, så skal man også lige, hvis man folder dem sådan her, som jeg har gjort, så skal man lige trykke den ned sammen her. Og det kan godt være, at man skal bruge lidt hjælp til det. Men så når man har gjort det, skal man faktisk også lave sådan en her. Og den viser lige, hvordan man laver, selvom det ser ud som om, at det er meget nemt. Og det er meget nemt at lave sådan en. Man skal bare tage den og folde ned. Bøje den ned. Og så skal man klippe den over, hvor langt man synes. Men den skal ikke være sådan kort her, på grund af, så kan man ikke gøre det, på grund af, så der ikke er nok plads. Så når man har lavet det, så skal man lige være sikker på, at det er noget rent faktisk kommer til at kunne passe hesten. Og det kommer fint til at kunne passe den her hest. Og man skal ikke tage sig af, der kommer et par sådan fold og sådan noget i det, for det er lige meget. Man skal bruge en herovre på den her side, og så kan man bare prikke det igennem filtet her. Man skal passe på, at man ikke prikker sig selv i fingrene, for det kommer til at gøre ondt. Og så når man har gjort det, så helst gør det på indersiden, så bliver det nemlig pænere. Man allerede tager den af hesten. Og når man har gjort det på indersiden, nu hører jeg den lige til mig. Når man har gjort det sådan på indersiden, så gør man bare det samme på den anden. Måler det op og sådan noget. Men der gør man det ikke med den her. Med den her. Og så når man har sat den på her, nogle tip, når man skal sidde her, det kommer an på, hvor stramt man vil have den. Jeg vil ikke have min så stram, som min sidder hernede. Og hvis man skal lukke den, så skal man jo bare have den her ring på. Her, og I skal faktisk passe på, at I ikke stikker jer selv med den her, fordi I er lidt skarpe nogle gange. Så man kan bare sætte den ind sådan her. Jo. Og så skal man huske, så skal man sætte den på indersiden helst, på grund af at det bliver pænt. Så stikker man den ind igennem her. Og det ser pænt ud, hvis man stikker den på den samme side. For eksempel, hvis jeg nu havde stukket den her i på den her side, og den der havde jeg stukket i sådan en her. Så ville det bare se lidt mærkeligt ud, vel det ikke? Og den anden, den gætter jeg mig bare lidt til, sådan, men man sætter den bare, og så twister man den bare rundt om her. Det kommer til. Men man skal også bagefter bruge måske en lille smule voksenhjælp. Det gør jeg ikke, men måske skal man, fordi man skal have presset den her ned så godt, som man kan. Altså, tænker jeg, det er så den ikke bare ryger op igen. Og så gør man det samme på den anden side. Det kan godt være, at man skal sådan have den på, men nogle gange så er det faktisk nemmere, hvis man tager dækket af, og så man gør sådan her. For så kan man gøre sådan her. Der. Så når man har gjort det, så er man færdig. Og selvfølgelig så skal man bare lige sådan putte den på. Det kan godt se lidt svært ud. Men faktisk så behøver man ikke vende slagkæsten om. Man kan bare gøre sådan her, og så er det bare sådan færdig. Hvis man har lyst, så kan man altid, sådan, hvis man har en hest, der har sådan en hale og sætter op sådan her, man er altid sådan, sætte sådan en lille en af dem bagpå her, og så klippe det, og så klippe det her en lille smule kortere. Sådan, men
Det er kun hvis man vil have en halerem, det vil jeg ikke. På og så er hestens dækken færdigt. Og så er den sat ud forfra. Og så er den sat ud opfra og bagfra på samme tid.